Yes, det er opgave 1. Redegør for det nationale problem, det vil sige forholdet mellem hertugdømmerne og kongeriget. Og ja, i 1848, der ser kongeriget Danmark egentlig sådan her ud, hvor selve Danmark går egentlig kun herned til Kongeåen ved Kolding. Det er kongeriget Danmark, mens det vi kender som Sønderjylland, der så på det tidspunkt hed Slesvig, Nordslesvig og Sydslesvig, det er et hertugdømme sammen med hertugdømmet Holsten og Lauenborg. Og Danmark bestemmer sådan set også over de tre hertugdømmer. Vi er den danske konge, som jo ikke er konge dernede, men så er hertug. Hvis man ser på nationaliteten i de forskellige lande, så Slesvig, det er en blanding af tyskere og danskere. Altså hele den her nationalisme, det kommer jo primært af, at man har fælles ting, hvor i sprog er den helt afgørende faktor. Hvor Slesvig så er sådan en blanding af en underklasse, der snakker dansk og føler sig kongetro, altså de støtter kongeriget Danmark, ham kongen der sidder her. Mens overklassen i Slesvig, de primært føler sig tyske og snakker tysk. For eksempel i Slesvig, hvis man skulle ind på politistationen eller skulle i retten, så kom det til at foregå på tysk, selvom man så måske kunne snakke dansk med den lokale købmand. Så Holsten, hertugdømmet, det er langt mere tysk, altså de er også en del af det tyske forbund. Så der er ingen tvivl om, at de føler sig tysk hernede, både over- og underklassen. Og Lauenborg er også fuldstændig tysk. Og hele den her nationalismefølelse, der lige pludselig blev vækket, det startede lidt med Wienerkongressen, og så er steget op gennem årene. Og det er også det, der senere fører til, at holstenerne, beslutter sig for, at de ikke vil være danske. Og den 18. marts 1848, der sker det jo så, at den slesvigske overklasse, de bliver enige om, at de skal være en del af det tyske forbund, og de får afslag og alt det der. Men det skal sagt nok komme ind på i besvarelsen af opgave 2.